På Frederiksodde-skolen blev børnetegninger skudt op på skolens gavle med en lyskanon. Det er et projekt, der er støttet af den ordning, som hedder Huskunstnerordningen, som er Statens Kunstfond, der støtter, at kunstnere kommer ud og er hjemme i huset hos en skole. Og der har jeg så været her i den sidste uge her på Frederiksodde-skole. Det har været mægtigt sjovt. Jeg har været i et stort, dejligt formningslokale, og der har børn været nede og været kreative og lave forskellige billeder og snak og musik. Og så har vi sat det sammen til det her medieshow. Det er jo noget, jeg har arbejdet med i mange år, og involverer børn faktisk i mine kunstværker også. Men også er det noget, jeg gerne gør. Jeg rejser gerne rundt i Danmark og møder forskellige mennesker. Og det kan man på den her måde ved den her huskunstnerordning. Og så skulle min container, den var ude at rejse, eller vores kunstgruppens container, den var ude at rejse, og den kommer fra Riga, hvor den har været med i en stor lysfestival, og så skulle den til Fredericia. Og så fik jeg lys om, via en bekendt, at der var en skole her, der måske var interesseret, og så tænkte jeg, jamen der, hvor containeren kommer hen, der kommer jeg også. Det er jo altid svært, og noget andet og noget nyt at koncentrere sig om, men altså, jeg synes, lige så snart man ligesom selv har den ro, så er børn rigtig gode til at være med til at koncentrere sig og til at nyde og prøve at lave noget andet, end det man plejer i skole hverdagen. Genforeningsprojektet, det er fordi, jeg er født i Aabenraa, og så har man jo hørt om genforeningen, og så har vi nogle jubilæer, og det er vi jo følsomme over for vores kunstnere, så derfor lå det mig på hjerte at lave noget omkring genforeningen. Og så tænkte jeg, hvordan får du unge mennesker og børn interesseret i det tema? Så det er så det, vi har haft gang i den her boldgade den her uge, og så er skolen bakket op. Det har været rigtig fint, og har også været ude og se nogle ting og haft nogen ude og holde foredrag. Så der bliver sat nogle tanker i gang, og så har vi sådan fundet ud af, at det var måske noget med at være venner og have en fredelig måde at lægge grænsen på. Så der er meget materiale i dag, og jeg synes, det er vigtigt at finde ud af, hvad de unge er i dag også tænker.